the dog? Are you scared? Hej så alle sammen og velkommen til. Vi er på tur i Danmark, og i dag er det med Zoidberg DK, som I alle sammen kender. Og så alle sammen skal jeg hashtag K-man. Og i dag skal vi ind i Fælledparken, fordi det er den 1. maj. Og det tænkte vi kunne være rigtig sjovt lige at vise, hvordan det er, man fejrer den 1. maj her i København. Den klassiker, man tager ind til Østerbro, og så tager ind til Fælledparken og giver den fuld smadre. Andre de tager ind for at høre taler, og så er der en masse, der bare tager ind for at drikke en masse bajer og hygge sig. Så det tænker vi lidt, vi skal lave i dag. Så vi har taget Zoidberg med på tur, og vi kører ikke i den sædvanlige DD-van. Vi kører i mini-racer. Så det skal nok blive sjovt. Vi glæder os i hvert fald til at vise Fælledparken til dem af, der ikke har set det, og hvordan det foregår derinde. Så peace out. Hæng i. Vi ses lige pludselig. Jamen, så er vi landet herinde. Ja. Nu skal vi bare lige derind. Og vi ses inde i Fælledparken, venner. Hvor der bliver så skønt og glad dag. Vi ses lige pludselig, og forhåbentlig er der ikke nogen, der kører forbi os og prøver at holde os tilbage. Ja. Så er vi sgu på vej ind til Fælledparken her den 1. maj. Klokken den er omkring 2, ikke? Ja, så er det ikke meget godt. Jeg tror, den er 15 faktisk. Kvart over 2. Det er også ligegyldigt. Vi er der om ikke så lang tid. Der er lige en lille god tur. Så vi ses lige pludselig. Adios amigos. Så er vi fandme i Fælledparken, som man kan se. Kæmpe lejland. Og der er fuldstændig styr på alle ting. Mig og Zoidberg, vi går bare i solen og hygger os. Ja. Er det ikke rigtigt? Og politiet er selvfølgelig også massivt til stede med alle diverse apparater. Det skal der være plads til. Vi synes bare lige, vi vil sige hej til dem. De har det hårdt. At sidde her på sådan en solrig dag, og så bare sidde i en bil hele dagen. Vi går og kigge til lejlanden, eller? Det kan vi godt, hvis det er over dig. Det er sgu en skidegod dag at være ude på. Ja, jeg kunne ikke være mere enig. Det kan vi ikke brokke os over. Folk de hygger sig med grill og alt muligt herude. Solrig mandag, hvor folk ikke har noget, de skal tænke på. Han er bare hygge sig i Fælledparken. Hvad siger du til det? Har du noget at sige det? Det er ikke skidt andet end det rigtigt. Men ja, jeg tror, at det er godt op i den store giraf oppe på. Stor giraf? Ja. Skal jeg sætte, jeg kan godt være supervisor for dig. Du ved, hvordan den skal håndtere sådan her giraf her? Ja, helt klart. Zoidberg, han er ikke i tvivl om, hvordan giraffen den skal håndteres. Ja, den skal bare kvæletages på den måde. Den skal bare kvæletages på munden, bliver der sagt. Ja, det er det nye måde, man håndterer girafferne på, venner. Ja. Så ved vi det. Vi har også en anden en herovre. Der er faktisk to af dem. Og den ene giraffe, for at vide, at det er meget mere... Meget mere hardcore. Ja, det er meget mere hardcore. Ja. Der er en, der prøver at sælge os et eller andet over. Noget, der spinder. Jeg gider ikke købe deres lort. Det er de der fucking. Det er en fornøjelse hver gang. Vi kan lige spørge dem, om de har noget spændende at sige på et andet tidspunkt, når vi går forbi dem. Og se, der har vi klovnen fra Fun Park Fyn. Det var bare før, den var knap så nøjeren. Men det kommer også først senere, det ved jeg godt, venner. Det er fedt i hvert fald. Jeg synes, der er dejligt vejr herinde. Ja. Luksus, perfekt luksus, vær luksus. Perfekt vejr at være her, ikke? Ja, præcis. Ja. Ingen gang løgn. Der er nogle flere karuseller herovre. Vi kan prøve at spørge, hvornår de bliver forladt. De er næsten allerede forladt ud, jo, mand. Hvad sker der? Den er næsten forladt. De skal selv løbe den engang. Lucky Luke. Fucking Lucky Luke. Rumbas. Og en cyklist. Hvor er det her? Han var super glad for at se os, sagde han. Det er Latin. Kim Larsens Tivoli. Hvad, Zoidberg? Skal du ikke lige vinde en tør brune? Jeg har lige bønnet næsten 500 kroner i går i Tivoli på at vinde en eller anden lort. Tror du ikke, det er chancen i dag? Er vi enige om, at Latin tager altid røven på folk? Det gider vi ikke være med til. Zoidberg siger, at han allerede brugt for mange penge, så han skal op og jump her. Han skal i hvert fald ikke. Surf Beach. Nej, skal du ikke op i sådan en her, Zoidberg? Ah, det skal jeg
kører vi hele vejen rundt en gang mere. Vi kører rundt, venner, når vi kigger på fuglen. Ses på den anden side. Fuldstændig. Candy flush. Fuck nej. Flæskesvær og candy flush. Det lyder lige som en syg kombination til mig. Ja, jeg har candy flush med de der bacon. Med bacon på? Ja. What the fuck? Are you kidding me? Nå, venner, vi går længere ind, mand. Længere ind. Ja, helt ind. Helt ind i sindet. Vi skal se, om vi kan finde nissen herinde på fuld skrald. Har du lagt mærke til en ting? Det er sjovt, når man går forbi tøser, der sidder og spiser. Og ja. Man kommer gående med et kamera, så kigger de på dig med de her øjne, der siger, hvis du fucking tager et billede af mig, så er du fucking færdig. Så fucking smadrer vi. Ja, du har bare holdt det kamera ind mod kroppen, man. Er det forstået eller hvad? Vi har fundet nogle mennesker, som er med til at gøre en masse ting, når de er her. For dagen må vi spørge jer om noget? Hvordan foregår det herude? Er det stille og roligt? Er der nogen problemer eller lignende? Jeg synes, der er meget stille og roligt. Der er meget stille og roligt? Ja. Der har ikke været noget vildt? Nej, i hvert fald ikke hos os. Nej. Så jeg har ikke oplevet nogen, der er faldet om? Eller? Overhovedet ikke. Nej. Så er det jo positivt år? Det er meget positivt, ja. Er det bedre end sidste år end de forrige år? Jeg var her ikke sidste år. Okay. Det kan jeg godt tage mig om. Men det er godt. Det er dejligt at se, at I gør en så stor indsats. Jeg vil gerne sige tak for forhånd i hvert fald. Ikke fordi det kommer til at være mig, der kommer til skade eller noget, men vi ved jo aldrig. Ej, det håber vi. Og i lige måde, tak for jeres tid. Hej. Det var fedt, ikke? Det er jo nogle af de mennesker, som er med til at gøre en masse gode ting, når det er, vi er her. Jeg sørger for, at folk også hele tiden kan føle sig trygge og sikre, ikke? Altså hvis der sker en anden mening. Så er man ikke i tvivl om, at de har en trygge og klar til at hjælpe dig op, ikke? Jeg ved ikke, om vi skal spørge de der betjente, om de har det hårdt. Jeg tror, de går ind og fester til klassikeren. Ja, det tror jeg også. Altså, vi er ikke i tvivl om, at der er mange mennesker herinde i dag, vel? Ja, fuck, de er mange. Altså, det er jo helt fucking sygt. Prøv lige at se her, venner. Der har vi Københavns, hvad skal man sige? Bedste ting. Den største ting. Og det vigtigste ting. For hele området. Det må der være. De grønne telte. Er vi enige? Det er fucking grønne telte. Det må være det ypperste af alle tingene. Hvis de ikke er der, så ved jeg ikke, hvad der mangler. Men der mangler mange ting. Det er 100. Damerne står i kø, altså. Selv damerne. Prøv lige at se, hvor mange mennesker, der står i kø for at komme på toilettet med dig. Hvad er følelse? Hvor lang tid siden er, du har været fældebange? Jeg ved ikke, 4 år siden eller sådan. 4 år siden? Ja. Jeg har sgu arbejde hver gang, jo. Det er også oftest for de fleste mennesker en almindelig arbejdsdag, ikke? Men nogen, de har jo fri. Her er det her, hvor alle folk hedder. Og socialarbejderne og det. Så vi bare høre, lige at høre om UNICEF's arbejde, og hvordan det er, vi arbejder. Ja, det har jeg. Det var noget, vi kunne støtte op omkring. Altså, jeg vil sige, det er ikke noget, jeg kan skrive under på nuværende tidspunkt, men jeg vil meget gerne støtte op omkring det på et tidspunkt, når jeg har sat mig lidt mere ind i tingene, så jeg ved 100% hvad det er, jeg ligesom går ind for. Men jeg tager hatten af for at du gør det, min ven. Jeg synes, det er fedt. Og i lige måde, United we stand tall, min ven. Hey! Så vi havde lige en dejlig samtale med en UNICEF-arbejder, og som altid, så handler det om at snakke til mennesker, der står der. Og det er jo altid en fornøjelse. Det bliver så rørt af at se, at de her mennesker, de bruger så meget tid på at knokle for det. Nu kan vi lige igennem en piskø her. Der er rimelig lang kø, åbenbart. Så skal der også være plads til. Alle tøser, de er klar til at gå på toilettet. Og de er her sure på mig, nu kommer de voice. Så bare kigge. Ja, lige præcis. Ej, det er fedt. Så er vi herude, først og mig. Og vi vil gerne, jeg vil rigtig gerne, fordi jeg så en masse YouTube-videoer og Facebook for en sidetrainsvogn, som kører herude hvert år. Så kunne jeg virkelig godt tænke mig at komme ud og se det selv. Og jeg synes, de gør et rigtig fedt stykke arbejde. Så jeg tænker lige, vi tager ud og kigger på dem. Og se, hvor mange mennesker, der allerede er kommet, og klokken den er ingenting. Det er fuldstændig sindssygt. De har det fedeste musik. Jamen, vi er herude i Fælleparken 1. maj, og vi har jo set på YouTube et event. Hvad det hedder det event? 1. maj med Jimmy's Lydcykel. Og det har jeg set på YouTube, og jeg har set en masse fede videoer, hvor de her mennesker de mødes. Hver 1. maj holder noget af Brag en fest med masser af trampmusik og techno, og jeg ved fandme ikke, hvad der kommer til at foregå derude, både lys og det hele. Og vi har fået fat i arrangøren her, Adrian, som står for hele eventet her, og han godt tænkte sig at snakke med os, så det synes vi var rigtig fedt. Hvordan kom du
Altså, han står faktisk for at arrangere en masse fester året rundt i Danmark, hvor jeg forestiller mig, men primært i Københavnsområdet. Absolut. Så altså, hvis nogen af jer har lyst til at komme ud til nogle af hans fester her, så har jeg tænkt mig at smide et link ned i bunden til hans Facebook-side og hans YouTube-kanal op. Og så vil vi gerne lige give et thumbs up og et high five herfra, for jeg synes, at det er rigtig fedt, at man samler et fællesskab på den måde. Så hvis I har lyst til at komme ud og party den 1. maj eller andre tidspunkter, så gå ind og undersøg siden, og så er jeg helt sikker på, at I finder nogen, som har det på nøjagtig samme måde som jer. Jeg vil i hvert fald sige tusind tak, fordi du gad at snakke med os, at det var en fornøjelse. Og jeg håber, at du vil fortsætte din kamp mod systemet og lave noget fed musik. Det kommer jeg til. Det er helt sikkert. Så rigtig god stil herfra. Tak for det, ven. Tak for din tid. Fælledparken ved at være forbi, og jeg vil sige, at vi mødte nogle fantastiske mennesker. Vi mødte Adrian, som var ham, der stod for arrangementet sammen med alle de andre. Og jeg vil sige, at det er noget rigtig godt, de har fået vækset sammen. Jeg må sgu sige, at der var god lyd og god stemning, og alle var rigtig hyggede sig og dansede. Og jeg synes, det var rigtig fedt at se. Det var en sand fornøjelse. Det blæser dog lidt i dag, så det kan godt være, at lyden den knaser lidt. Og vi kan se, så er der stadig masser af mennesker, og klokken den var omkring 5. Ja, det er den. Og der er stadig gang i den, as fuck. Og det er fint nok. Også herovre, der er mennesker over alle, venner. Seriously. Fucking mennesker over alle. Så vi er på vej tilbage nu, vil jeg sige. Så på vej mod bilen. Så hvad er det, vi skal nu? Det er med en pølle. Okay, så jeg skal ind og have en pølle. Ja, det skal jeg fandme. Jeg skal ind og have noget. Det er pølletid. Og se, hvor lækkert der er. Helt vildt lækkert. Her er scenen af en pøllevogn. Jeg skal have something to eat. Så er vi endelig færdige og nået hen til bilen. Og så skal vi bare hjem af. Ja, det tænker jeg også. Ses inde i bilen. Jamen, så har vi været inde i Fælledparken her til 1. maj. Ja. Og oplevet lidt af hvad der forskellige ting og sager. Vi fik også nogle pølser, som I kunne se. Og ja, det var faktisk det var udmærket. Det var en fantastisk dag at være herinde i. Ja, altså vejret er godt. Det har blæst lidt for meget, vil jeg sige. Men, ja, det blæst meget, ja. Men det var fedt. Vi fik snakket med verden for Psytrance-festen, der var derude. Og det synes jeg gik rigtig godt. Ham fik vi snakket en del med. Ja, 2 minutter. Ja. Så det bliver super fucking godt. Vi glæder os i hvert fald over at have taget afsted her. Det synes vi er rigtig fedt. Ja, det var fedt, at man har oplevet noget, ikke? Så, jo, det synes vi bestemt. Mennesker. Så jeg tænker, at vi ses lige pludselig, og så ses, når vi kommer hjem. Vi siger i hvert fald tak for denne gang. Det var en fornøjelse. Adios. Adios. Are you scared? I am you.